vil gerne have en ny single, og det skal I få lov til. Yeah! Aha! Aha! Her nu mig, jeg sender til dig, tænker på dig, kysser med dig, mit hjerte er til dig. Jeg kan ikke lide nogen, som helst kun dig, baby. Så kom tilbage, tag mit hjerte, bliv med mig, bliv med min side, fordi jeg elsker dig. Yeah! Yeah! Love, oh love, det her det er mig. Yeah! Jeg hedder Mr. J. Mr. J. Yeah! Yeah! Fuck bitch, man! Han er gay! Og det var mig! Må jeg høre, hvad du lige sang? Ja, det var så... Min nye bitches! Så! Nej, det var så min nye intro. Skal jeg ikke komme med den sang? Ja. Okay, kom så. Lad os høre den. Okay. Tak fordi I så med på første sang af Nemogisha. Mugadisha!